blev dannet for 4,6 milliarder år siden. Solen blev dannet på samme måde som alle andre stjerner i hele universet, nemlig ved sammentrækningen af en stor sky af gas og støv. En typisk gassky består af omkring 75% brint, 25% helium samt en mindre del blandt andet vand og CO2. En sol opstår ved at en gassky bliver tiltrækkeligt tæt og kold, hvilket får tyngdekraften i skyen til at trække sig sammen. Herved omdannes tyngdenergi til varme. Når temperaturen i skyen stiger, øges trykket. Resultatet er et sammenspil mellem tyngdekraften, der trækker skyen sammen, og gastrykket, der bremser sammentrækningen. På et tidspunkt bliver temperaturen så høj, at brintatomerne omdannes til heliumatomer, hvilket får temperaturen i skyens centrum til at stige til flere millioner grader. Dermed stiger trykket så meget, at sammentrækningen slutter, og når det sker, er en ny stjerne dannet. Under processen fra gassky til stjerne roterer gasskyen, hvilket betyder, at den med tiden bliver skiveformet. Den nye stjerne ligger i midten, og den omkringliggende skive giver udgangspunkt for dannelsen af et planetsystem. Solen indeholder mere end 99% af solsystemets samlede masse. Derudover er solen knap 1,4 millioner kilometer i diameter, hvilket er 109 gange større end jorden. Solen har også en enorm energiproduktion, der er på hele 390 millioner milliarder watt, og det stammer fra sammensmeltning af atomkerner. Temperaturen i solens kerne når op på 15,5 millioner grader, mens dens overflade kun er omkring 5.500 grader. Uden solen vil der ikke være noget liv på jorden, og jordens overflade vil være minus 273 grader. Solen opvarmer luften og havene, og den skaber vejret. Lysets rejse. Solens lys rejser med en fart på 300.000 km i sekundet. Det betyder, at lys vi modtager fra solen er ca. 8,31 mil gammelt. Om 5 milliarder år vil solen vokse fra en diameter på 1,4 millioner kilometer til en kæmpe, der er over 200 gange så stor og bliver en rød kæmpe. De nærmeste planeter vil blive opslugt. De er Merkur, Venus og Jorden. Derefter starter sammentrækningen, og solen vil udsende en serie gigantiske kosmiske øjeringe. Den hvidglødende kerne blotlægges. Den kollapser til jordens størrelse, en hvid dværg. Af de inderste planeter vil Mars være i ensat kredsløb. Herefter vil solen udånde som en sort dværg.